Så kom jeg også til at tænke på, at alt det her, jeg har gang i med mine børn. Belejrende til min børns skole, strikkeri, og der er et rand af mennesker. Jeg har Amandas fire piger fra hendes klasse hver tirsdag, der kommer og laver kobbertasker. Jeg skal vise dig gamle kobberbukser. Alt det her, jeg har gang i, det kunne bare ikke lade sig gøre, hvis der var en mand i huset, hvad? Ej, fandme glad for, at jeg er alene. For dalen, hvor går man da meget på kompromis som kvinde. Over for ens børn, ikke? Også ikke, når der er en ny partner indover, ikke? Som jeg har oplevet, ikke? Med den unge kæreste, jeg har haft, ikke? Hold kæft, hvor har jeg da lukket ørerne for meget, ikke? For at give rum til ham. Og for at han også kunne være medbestemmende til at føle, at han så også kunne overleve i det hus her sammen med de børn, ikke? Ej, hvor har mit røvehul bare snøret sig sammen mange gange, ikke? Kæft, mine unger, de har siddet som små tinsoldater her ved aftenbordet. Kom her, hvad skal der? Sid ordentligt! Spis ordentligt! Og kræftet med sådan, de turde knap nok tage en gaffel op til kæften, ikke? Og hvor jeg da så på et tidspunkt sagde, at det skulle ikke den måde, børn lærer at spise ordentligt på, vel? De turde kræft nok, de turde ikke sige noget. Og hvorfor lod jeg det? Hvorfor lod jeg det? Hvorfor lod jeg det køre? Det forstår jeg ikke. Fordi så ville han blive pissesur. Det er fruen. Dag, mor! Jamen, hun har det godt i dag. Hun har spist morgenmad i dag, så det går bedre. Jeg har sådan lidt brug for, at du er ind over i den her uge. Godt. Hej. Amanda, det er mormor. Nogle gange så gad jeg egentlig også godt at vide, hvad mændene de tænker. Altså, jeg har jo så fået at vide, at det er fordi, jeg flyttede til Aarhus fra København, ikke? Og så var det ligesom mit valg. Altså, men det er jo så nemt, ikke? Altså, det er jo ikke nogen. Og så har jeg da indtil for et par år siden, ikke også, sat en grænse for det. Vi skulle til at præsentere os på hans tredje nye kone, ikke også? At jeg sagde, ved du hvad, det gider vi ikke bruge energi på. Det handler ikke om dig og dine kvinder, vel? Altså, her i huset. Her i huset handler det om børnene, ikke? Så gider vi ikke, at I skal til at forholde os til en ny kvinde, vel? Så alle hans nye koner, de er ikke velkomne her. Nå, men altså, når hun ikke er velkommen, så bla bla bla, ikke? Så er det så nemt, ikke? Så slap han for sin dårlige samvittighed der, fordi så er det mig, der er en idiot, ikke? Jeg forgad jeg enormt godt en gang imellem at kunne se den boble, de har oppe i knolden, når de bliver konfronteret med. At de rent faktisk har været med til at skabe noget i et levende væsen, ikke? Og må de dø i savnet, mand. I dag har hun mærket, at babyen sparkede ind i maven. Jeg tror, det bliver en dreng. Jeg skal lige se, om jeg har sådan en lødstand. Kan jeg ikke huske, om jeg har for sidste? Hvad? Jeg var altså ikke lige så skud. Kan den ikke hænge mere? Kan vi lige gå ud og kigge? Ja, så prøv at lukke den. Jeg tror lige, jeg skal sidde lidt ned. Vi har været kærester i et halvt år. Her om et par dage. Og hvad hedder det? Og jeg er 4,5 måneder hen, så det var ikke så lang tid, nej. Han har også altid sagt, at han skulle aldrig nogensinde have en enlig mor til kæreste, vel? Og så efter et halvt år har han både en mor med et barn i forvejen og nummer to selv, ikke også? Jamen, jeg havde sagt til ham fra starten, hvis det skulle ske, at jeg blev gravid, ikke? Så skulle han bare vide fra starten af, at så ville jeg have det. Fordi at det, jeg kunne ikke, slet ikke forestille mig, fordi jeg gerne ville have et barn i længere tid, ikke også, for at få en søster eller bror til Laura, ikke? At så ville jeg ikke kunne få hende bort. Det ville jeg bare ikke. Og jeg troede, dengang jeg fandt ud af, at jeg var gravid, fordi at det var alligevel vildt, ikke også? Fordi jeg ved jo, hvor meget det indebærer og sådan noget, ikke? Om man nu kan holde denne her familie sammen, ikke også? Altså med manden og sådan noget. Og jeg er faktisk overhovedet ikke bange for, at han går fra mig. Overhovedet ikke. Men jeg er måske mere bange selv for, om det skal være resten af mit liv. Altså ikke fordi jeg ikke elsker ham og sådan noget, men bare det der med, at jamen, er det så nu, at har det hele blevet lagt nu, at hele min fremtid bare ligesom sat. Jeg tror ikke, det er godt for alle sådan at blive gift.
Fordi at man, det er vel egentlig mest den der store fest og sådan noget, så man lover hinanden nogle ting, men det kan man jo godt gøre alligevel. At love hinanden et eller andet. Men det er også svært at love noget, man ikke ved, om kan holde ud i fremtiden, ikke? Det er jo ikke sikkert, at man har lyst til det samme om 20 år eller noget. Han synes også, at jeg er enormt stedig, det snakker vi om går. Fordi at hvis han kommer med en eller anden idé om et eller andet, ikke? For eksempel, så vil han have en hjørnesofa. En hjørnesofa. Det er bare en mareridt, mine øjne skulle have en hjørnesofa. Det er bare det grimmeste i hele verden, synes jeg. Så har han også købt en opvaskemaskine, ikke? Fordi at jeg sagde til ham, at han synes, at jeg roder lidt, ikke? Og så kommer han hjem, sådan en bordopvaskemaskine skal stå på bordet, der hvor mit opvaskestativ står, ikke også? Og så pænt ud. Og så står der bare den her kæmpe klods, og han er helt vildt fornærmet over, at jeg stadigvæk ikke har sagt tak, og synes, at jeg er helt vildt glad for den opvaskemaskine, for jeg synes bare, den er helt vildt træls. Der er mad! Her i huset får man ikke penge for at hjælpe. I skal ikke have penge for at hjælpe. Hvis jeg har lommepenge, får vi bare sådan tilfældigt for at gå i huset. Jamen, jo mere I hjælper mig, jo mere overskud er der til at gøre noget rart sammen. Jeg hader spødsel. Jeg hader at gøre med skræk. Jeg hader at gøre med skræk. Det kan jeg sgu da også. Ja, prøv at gøre ligesom sidste gang, at du først tager det første afsnit et par gange. Det var flot. En gang til. Der skete ikke rigtig noget spændende i skolen. Det er et navnord. En skole, flere skoler. Men om aftenen kom min mormor. Hvad kom? Det gjorde mormor. Og hvad? Nej, mormor. Hvad gjorde mormor? Hun kom. Hvem fik? Det var der ikke nogen, der gjorde i den her city. Prøv lige næsten igen. Til aftensmad fik vi kylling. Jo. Nå, det gjorde vi. Ja.